du er jo også meget stor fortaler for laks, fordi vi snakkede om det her med laks i forhold til de her burlakser op for Norge, som vi selvfølgelig skal undgå. Altså, at vi skal finde noget, der er krogfanget optimalt, eller i hvert fald noget vildlaks, så man kan også få noget op for færgerne. Ja, sådan noget. Ja, som med fisk, tænker jeg i hvert fald for planetens ved og vel. Så er det nok noget med de der aller billigste dambrugslaks. Det er ikke super fedt miljømæssigt set ud til. Plus det skader jo miljøet omkring. Ja, ja. Jamen, det er det, jeg mener. Ja. Altså. Ja. Men fisk i forhold til alt, altså kolesteroltal, hjerne, blodtryk, inflammation, led, sædkvalitet, fertilitet, hormonbalance. Altså, det vil vi gerne. Ja, fordi der er omega-3-fedtsyre i, der er D-vitamin i, der er selen, der er jod, der er protein i, fra en god kilde, altså let optageligt, let omsætteligt, og der ikke følger alt muligt med, der er problematisk og skadeligt. Ja. Og man kan bare se på studierne, altså folk, der får mere fisk, de er generelt sundere. Ja. Så.